God dag og velkommen til. I dag der skal vi lave en pandestegt torsk, som bliver serveret med en hvidvinssauce og noget stegt chorizo, grøntsager og noget perlespelt. Og den ret, den har vi altså også inde på restaurant Fit Bistro. Vi laver den lidt en light udgave i dag, så vi ikke skal stå og lave vores egen hummerform og et par forskellige andre ting, hvor vi lige tager nogle smutveje, så I kan lave den nemt derhjemme. Retten, den består altså af et stykke torsk, og vi laver to portioner i dag, så to stykker torsk. Så er der under det, der er noget stegt perlespelt, som bliver lavet med noget chorizo og lidt forskellige grøntsager. Så laver vi altså hvidvinssaucen, som består af noget fløde, lidt hummerfond, hvidvin selvfølgelig, lidt smør og lidt løg og hvidløg, lidt dild og forskelligt. Og til sidst, der topper vi altså retten med lidt sprød fennikel. Det første, vi skal til nu, det er altså, vi skal til at koge den her perlespelt. Jeg har lige vasket den et par gange under noget lunken vand først, og det forhindrer altså, at perlespelten ikke koger over, og der kommer en masse hvid skum, hvis man ikke lige gør det først. Så gør lige det derhjemme. Der har vi altså noget vand her, og den skal bare op på fuld hammer. Og det skal altså koge i en 15-20 minutter. Nu skal vi altså gå i gang med hvidvinssaucen, og vi starter med en 50 gram smør og skruer op på næsten fuld varme. Så tager vi altså to skalotteløg og fire fede hvidløg og to forårsløg. Hver gang. Giv de to sekunder. De er helt friske, de løg der. Så tager vi altså de to forårsløg her, og vi tager stort set hele forårsløget. Og det starter vi altså bare af på høj varme med lidt salt og peber i en cirka 5-7 minutter, indtil det får en lille smule farve, men endelig ikke for meget. Derefter så skal vi deglaze med en lille smule hvidvin, og så skal vi lige stege alkoholen ud, lidt fløde, lidt hummerfond, og så skal den ellers bare lige stå og koge ned i lidt tid. Og husk endelig ikke at bruge alt for meget salt, hvis du har en koncentreret hummerfond, som vi altså bruger i dag. Fordi den er rigtig, rigtig salt. Så hold tilbage med salten. Så har den altså fået en rigtig pæn farve nu. Ikke alt for mørk, men stadig lige en fin karamellisering. Så er det altså tid til at give den lidt hvidvin, og det er cirka en deciliter penge. Man kan hurtigt finde ud af, om alkoholen den er kogt ud af hvidvin. Man kan bare lige stille sig ind foran her og dufte, og hvis det kilder lidt dejligt i næsen, så er der altså stadigvæk alkohol i. Det tager nok lige med sådan en deciliter her, tager nok 5-7 minutter lige at få kogt ud på rigtig hård varme. Nu har hvidvinen altså kogt rigtig, rigtig fint ned her. Det har taget, 6-7 minutter. Så kører vi altså en 1,5-2 deciliter piskefløde. Og du kan sagtens bruge nu, og efterhånden fået rimelig mange kommentarer med, at jeg altså bruger en helt fed fløde. Det sætter sig ikke på mig, så jeg fortsætter altså sådan, men du kan altså sagtens bruge en mindre fed fløde. Og så bare koge den lidt længere ind, hvis du vil have den samme tykkelse, som jeg får her. Og ellers så kan du altså også bare have en lidt tyndere sauce. Og så skal vi have den koncentrerede hummerfond her. Du kan også sagtens bruge en fiskefond. Det giver selvfølgelig en lidt anden smag og en lidt anden farve. Jeg synes, den har en flot lyserød farve, den her hummerfond, som vi har her. For hvilket mærke du har, så er der meget, meget forskelligt om, hvor meget den smager af fisk. Og også, hvor koncentreret den er, og hvor salt den er. Så derfor, vil jeg skrive 2-3 spiseskeer på opskriften. Men hele tiden smag, hele tiden smag. Den er spot on. Den skal altså bare lige smages til med lidt citron og lidt dild nu, men vi lader den lige koge ned, så den bliver en lille smule tykkere i en 10 minutters penge nu. Nu er perlespelten, den er klar. Den har fået lige præcis et kvarter efter vandet, det begynder at koge. Perlespelten her, den lader vi altså bare stå og dræne væsken så meget som vi overhovedet kan her de næste 5-10 minutter, indtil vi skal bruge den igen. Du kan bruge en masse forskellige rodfrugter til den her ret. Jeg har altså bare taget lige hvad det er, jeg har liggende i køleskabet. Det er altså en gulerod, en pastinak, en rød bede, og så tager jeg også lige et enkelt forårsløg for at få noget pænt grønt farve ind i det. Det skal altså bare snittes i nogle små stykker, så det kan steges af på maksimum 4-5 minutter. Det er altså meget, meget vigtigt, at du skærer rodfrugterne i nogenlunde samme størrelse, så de har samme stegetid. Den grønne del her af forårsløget, det kommer altså til at blive stegt meget, meget hurtigere end resten af grøntsagerne her. Så derfor der holder vi altså lige på det og ikke blander det ned sammen med resten. Men den hvide del af forårsløget, det kan vi sagtens bruge med det samme. Så tager vi altså også en enkelt chorizo pølse her, og jeg har altså købt dem rå. Du kan også godt bruge dem, hvor de er blevet tilberedt allerede, men jeg synes altså, når den er rå, så kommer den til at frigive en masse mere fedt, når du starter den af sammen med de her grøntsager. Så det synes jeg klart, du skal gøre. Nu er saucen altså ved at være kogt rigtig, rigtig pænt ned, og vi skal bare have en lille smule dild og lidt citron i nu. Når du skal have citronsaften ud af citron,
så frigiver den altså meget, meget, meget mere, hvis du lige ødelægger fibrene i den, og lige ruller den et par gange her, så den bliver blød. Så får du altså meget mere ud af den. Så er det hjemme. Sovsen her, den stiller vi altså lige over. Bare på lav blus. Bare lige for at holde den varm. Den skal ikke koges yderligere. Så begynder vi altså at varme panden op. Nu skal vi til at stege fisken af. Og så skal vi også til at stege grøntsagerne af. Når vi starter et stykke fisk, så er det selvfølgelig alfa og omega, at skindet det bliver sprødt, hvis du altså beholder skindet på. Så starter vi altså lige med at duppe det af her. Med et stykke køkkenrulle. Og så giver vi det lidt fint salt og peber. Aldrig give det groft salt og peber, for alle de steder, hvor der sidder maltonsalt eller groft salt, så kommer det altså til at sætte sig på skinnet, og de steder, hvor de store saltflager de sidder, der bliver det altså ikke sprødt, fordi det ikke får kontakt til panden. Vi steger dem af på nogenlunde medium varme til at starte med. Pas på med at have den alt for varm, fordi så får du altså en brændt fisk. Så du tager den på medium varme til at starte med, 5-6 minutter på skinsiden. Og derefter så tager vi en lille klat smør og lige spuner den en gang. Vi tager selvfølgelig det allerstørste stykke fisk først, fordi det har en lidt længere tilberedningstid end det mindre stykke. Og når vi lægger det ned her, så presser vi nænsomt. Vi presser det ikke fuldstændig, så vi smadrer det, men vi presser det stille og roligt. Hvis vi ikke havde presset ned, som vi altså gør nu her, så havde skindet altså bare trukket sig fuldstændig sammen, lige så snart det havde rørt varmen. Og så får du altså aldrig nogensinde noget flot, flat skind på den anden side. Imens fisken den står på lav varme og steger, så bruger vi altså lige tiden fornuftigt og laver den sidste garnitur, som altså er lidt fennikel med lidt dild, som skal på toppen af fisken til sidst. Og fennikel, den kan du altså med fordel lave dagen før. Stil den i noget iskoldt vand eller med nogle isterninger, så sprøder den altså op på en helt fantastisk måde og bliver endnu bedre, end den gør lige nu her. Og så tager vi en lille smule dild. Så tager vi altså komfuret. Skru op på fuld drøn, tager en god gang smør i. Sådan der. Og den er altså en perfekt sprød, dejlig gylden overflade. Så lader vi den altså bare lige stå i 2 minutter, og så stiller vi den altså til side fisken. Fuld drøn. Starter lige med chorizoen her, fordi det kommer til at afgive en masse dejlig fedt og en god farve. Så kører vi resten af grøntsagerne ned. Salt og peber. Så tager vi altså forårsløgene her. Toppen af forårsløgene, som vi skar før. Det er en god farve. Og så tager vi perlespels. Så er perlespel og grøntsager altså stegt færdigt her. Det har nok taget 5-6 minutter. Og det er jo stort set ret i sig selv. Smager helt fantastisk. Så skal vi tage anret. Starter altså lige med at fordele sovs i. Og så kører vi altså bare fisken her. Voilà. Så er den her dejlige torskeret færdig. Det har taget små 3 kvarter at lave. Kommer til at smage fuldstændig fantastisk. Jeg lover dig, den her ret, den tager altså bare kegler. Så der er ikke andet at sige end velbekomme. Husk at subscribe. Ring på klokken ned. Og husk at opskriften og rigtig mange andre opskrifter ligger i linket lige nedenunder. Det smager fucking godt. Vi ses.